Hvis tuden eller brusehovedet drypper, eller lukkegrebet går stramt, så er det tid til at skifte topstykket. Vi viser, hvordan du skifter det på en 9000E, men fremgangsmåden er den samme for alle FM Matsons armaturserier. Inden du starter, så luk for vandet. Stik en lille skruetrækker ind under kanten på dækbrikken og vip den forsigtigt af. Skru skruen ud og fjern grebet. Hvis dit armatur er fra den nyeste 9000E-serie, skal du fjerne den sorte spærrering. Ringen er en del af EcoFlow-funktionen. En låsefunktion, som begrænser vandflowet og er besparende og skåner miljøet. I 9000-serien er dækbrikken meget mindre. Vip den af med en lille skruetrækker og skru så grebet af. I Garda-serien fjerner du stiften på lukkegrebet og tager grebet af. Hvis grebet sidder fast, kan du vikle en våd klud omkring og trække det af med en papegøjetang. Skru skruen på siden af den hvide indsats ud. Tag indsatsen og den grønne spærrering til Garda EcoFlow-funktionen af. Brug en svensknøgle til at løsne topstykket. Fjern det og sæt et nyt topstykke på. Stram godt efter. I 9000-serien skal du ikke skifte hele topstykket, men kun den inderste del, ventilkeglen. Sæt den sorte spærrering fra EcoFlow-funktionen på. De to stifter skal sidde omkring kl. 10 og kl. 5. Skru spindlen på med uret og sæt til sidst grebet på. Låseknappen skal flugte med teksten FM Matson på armaturet. Tjek, at låsen virker. Til sidst skruer du grebet på og trykker dækbrikken på plads igen. På et Garda-armatur gør du sådan her. Sæt spindlen i lukkeposition. Monter den grønne EcoFlow-ring, så stiften flugter med teksten FM Matson på armaturet. Placer den hvide indsats på samme måde, så hullet flugter med teksten. Skru indsatsen på med stjerneskruen. Til sidst skrues grebet på, og dækbrikken trykkes på plads igen. Åbn for vandet og tjek flowet, og at der ikke er udsivning, og at grebet glider let.